prøve at kniven. Den skal sættes på. Jeg vil lukke maler. Så kniven har du købt ved siden af? Jo, der er kniven. Nå, okay. Han løbte med den. Så du har købt en kniv ved siden af? Ja. Okay. Jeg kan aldrig få kniven nok. Så vil jeg fortælle damene dine, at hvis de skal have hjælp, så kan jeg skære den af for dem. Ja. Det koster 110 kroner for en savkling. Hvis de bliver trætte af deres ægtefæller. Ja. Har du nogensinde haft sådan en værktøjskasse for? Nej, jeg har aldrig haft en sådan. Føler mig meget maskulin. Åh, ja, så er det dig. Åh, ja, jeg er meget fancy. Hvad er det? Så er der et lille rum her, hvor man kan have sine savblade. Okay. Hvis jeg ikke ødelægger det. Nu skal du altså passe på hundene, når du bruger den. Ja. Og du skal nok heller ikke save ledningen. Jeg er generelt lidt bekymret.